Hun finder bare på og finder på og finder på og finder på. Jeg synes, hun er faktisk humordronning, hvis man kan. Man kan bruge det ord, det synes jeg. Det er ikke, nej, det er ikke Grete Søg på den måde. Det er mere over i, der kommer, det er ligesom, det, hvis du forestiller dig et stykke stof, det er den, hvor det. Hun kan lave så mange stemmer, altså hun kan, hun bare laver stemmer, så er de forskellige. Man har jo lov til at bruge også de fine virkemidler. Jamen, synes hun er nok, altså hun er nok det skæggeste, jeg kan komme i tanke om, lige siden jeg så hende i Krøniken. Jeg var færdig at grine. Jeg kan ikke love, at der ikke også kommer nogen, hvor man virkelig tænker, den sad skønt.